Hey Søren! Søren, hey du! Jeg ved, du vil fortælle noget til dem, der ser med. Søren? Ja, det jeg vil sige, det er, at og så gør man det. Okay, det kan de altså ikke rigtig forstå. Jeg smut du bare, Søren. Det, som Søren prøver på at sige, det er jo, at jer derude, hvis ikke I har hørt det, så kan I altså møde mig i virkeligheden og få taget billedet med mig og få min autograf og sådan noget. Det kan I altså den 14. og 15. maj. Det, I kan bare komme en af de dage, den 14. og 15. maj, mellem klokken 12 og 16. Så ja, der er mere information nede i beskrivelsen på det øverste link på den her video. Så ja, jeg glæder mig virkelig til at møde jer. Skriv endelig nede i kommentarfeltet, hvis det er, I kommer, så svarer jeg på dem. Hej! Se Mikkel, jeg har Hugo med. Jeg har Max med. Nej, hvor fint. Prøv at se Hugo, det er Max det der. Nå Mikkel, har du en god dag? Ja, den er super. Hvad med dig? Næh. Okay, men jeg kan se, at du har Hugo med i hvert fald. Ja, det har jeg også. Vi har det godt sammen og sådan noget der. Hvad med dig og Max? Har I det godt sammen? Jamen, han er jo blevet til Max den 120. Så... Den 121. mener du vist? Nej, du rører ikke Hugo! Gå væk med dig, du rører ikke Hugo, Mikkel. Men det er Hugo? Lidt for sent, I gør. Mikkel, det er Hugo! Så kan du lære det, der er sket med Max. Hvad? Det var dig, der startede og sådan noget der. Ved du hvad? Nu har jeg ikke en god dag. og ved du hvad? Og du lugter jo mega meget, altså. Ej, Mikkel, se, det er et gravsted. Se. Er der et gravsted der? Nå, her hviler Gustav. Vi kan da også godt putte Hugo herhen, så. Ja, men altså, du lugter simpelthen. Du går og prutter hele tiden. Hey, Mikkel, ja, jeg har lidt luft i maven i dag. Kom her. Ja, det må man nok sige. Nej, jeg skal ikke være i nærheden af dig. Jo, Mikkel, kom her. Nej, jeg skal slet ikke være i nærheden af dig. Hey, Mikkel? Mikkel? Ja, hvad? Hvad nu, hvis jeg fortalte dig, at jeg gjorde, så vi var i håndjern en hel dag i Minecraft? Nej. Det er mit værste mareridt. Nej, det kommer ikke til at ske. Ej, Mikkel? Hvad? Ja? Jeg tror, der er diamanter nede i det hul der. Dernede? Ja. Mikkel, prøv at kigge udenom dig. Nej, jeg har ikke lyst til det her. Prøv at se. Hvis du... Ej, den stangede dig, Mikkel. Kan du hey, du skal så... ikke slå den. Kom, Emil. Jamen, ved du, hvad der sker, hvis det er, at du forlader den her cirkel? Nej. Du dør. Hvad? Så jeg... Okay, så jeg er fanget ind i den her kuppel her. Sammen... Jeg skal være så tæt på dig hele tiden og være fanget i dine prutter. Og prøv at se, cirklen følger os. Så det går jo... Nej. Hej, Hugo. Hvad? Du dræbte den? Ja, ej Mikkel, det er faktisk, hvis bare en af os forlader den her cirkel, ikke også, så dør vi. Begge to. Hey, nej! Åh nej. Jeg vil væk fra... Hvad? Åh nej. Ja, så døde man da lige, var Mikkel? Jamen, det var din skyld. Det var da ikke min skyld. Hey Mikkel, der er en by deroppe, tror jeg. Ja, jamen, kan vi ikke lige hurtigt, kan vi ikke lige hente mine ting der? Jo, de er lige deroppe. Nej, tak. Jeg gider ikke at hente dem med dig. Nej, hallo, du skal lige med. Nej. Jo, du skal lige med. Kom nu, please. Okay, Mikkel, så kom. Tak. Okay, det her, sådan, det går op. Det bliver sværere, end jeg lige havde troet. Os to, der hænger sammen en hel dag i Minecraft. Det er simpelthen mærkeligt, det her. Det er frygteligt. Hvad? Hey, Mikkel. Det er frygteligt. Kan du dufte? Hvad skal jeg dufte? Ja, min nye prut. Ej, den her cirkel med dig. Mikkel, skynd os. Den her vej. Øj, skal vi ned og mine? Det kan vi, det hey, kan vi Mikkel, da jeg har faktisk noget, jeg gerne vil bygge sammen med dig. Hvad vil du gerne bygge? Ja, det kræver jo, at du følger med, ikke også? Ja. Det er en rollercoaster for delen. En rollercoaster? Ja. What? Ja, lige præcis. Er det ikke... Okay, det er rimelig vildt, er det ikke det? Jo. Og så gør vi lige sådan her. Der. Og så også lige sådan her. Sådan her. Boom, shakalaka, var Mikkel. Okay, farvel. What, jeg var tæt på at dø. Du skal prøve den her, Mikkel.
Skal jeg prøve den? Ja! Vent, der står challenge completed. Vent, hvad? Hvorfor står det? Og så står der, at vi har fået en pris. Ja, hvad er det for en pris? Ja, det gad jeg da også godt. Vi er stadig fanget, Mikkel. Åh, jeg var ved at dø der. Oh my god, Mikkel, cirklen rundt om mig, så blev den blå. What? Kan I vide, hvad det betyder? Tror du, det er fordi, Mikkel, at du har en skrueløs i hovedet? Nej. Ikke skal mod, ikke skal mod, ikke skal mod. Wow, der er en mine. Nå, Mikkel, prøv at se her. Nu skal du følge med. Nej. Åh, gud, Mikkel. Emil, det er dig, der var... Jamen, det er simpelthen så besværligt at være fanget med dig, Mikkel. Nej. Nu, det er jo dig, der er et problem, altså. Skynd dig at komme, Mikkel. Okay, jeg er lige bag dig. Hey, Mikkel? Ja? Hvad nu, hvis jeg skaffede 100 TNT, og vi sammen skal prøve at løbe væk fra det? Det kunne faktisk være... Eller, det kunne ikke være sjovt, men lad os gøre det. Prøv at se, Emil. Er det ikke et nice hus, jeg har her? Jo, det er da et mega nice hus. Og prøv at se ude foran, Mikkel. Tak. Nej. Jo. Og se, hvad jeg har her, Mikkel. Så langt som den her ledning rækker, ikke også? Vi skal nok prøve at se, om vi kan nå den... Hvad laver du, Mikkel? Ej, du tager sengen med. Ja. Ej, den ser mærkelig ud, det håndtag der. Hvad laver du? Løb! Mikkel, jeg tror stadig, dit hus står. Ej, kan vi lige gå hen og kigge? Hvad? Næh. Hvad? Jeg vil hen til mit hus. Næh. Den vej. Hey! Sådan der. Ej, hvor er det vildt, Mikkel. Nej. Nå, Mikkel? Ja? Vil du gerne med ind i Nether? Nej. Emil, det var overhovedet ikke planen, det her. Det var det, Mikkel. Vi skal altså være sammen en hel dag, så nu er vi i Nether. Og sådan er det. Hvad laver du? Jeg er i gang med at hugge væk fra dig. Nej, Mikkel, væggen nærmer sig jo. Mikkel, jeg dør jo. Så bliver du nødt til at komme med mig jo. Ej, åh gud, Mikkel. Hvad hvis jeg bare går i den anden retning, hva'? Tror du, jeg bluffer? Ja. Nej, det gør jeg ikke. Hva? Haha, jeg fik dig. Nej, Mikkel. Du skal ikke bare... Vil du have mig, Mikkel? Nej. Farvel. Nej. Ikke løb fra mig sådan der. Det er jo farligt, det du gør lige nu. Ved du godt det? Ej, der er blot ild, Mikkel. Ja, prøv at se, hvordan det føles. Du skal jo løbe med, hvis ikke du vil dø. Jeg løber med lige nu. Nej. Ej, Mikkel, der er lava dernede. Er der lava? Du er simpelthen utrolig. Yes, nu er jeg selv i den her boble. Woohoo! Sikke en dejlig dag. Jeg er endelig selv. hvor er det genialt. Hvad laver du, Mikkel? Der er parkour. Ikke meget længere, Emil. Du er ikke selv. Nej.